We have learned more in the past decade from genetics than a century of digging up bones. A whole new frontier has opened up. We have our first genetically modified hybrid. You just went and made a new dinosaur? Probably not a good idea. Almost 40 feet high. Really think she climbed out? Depends. On what? What kind of dinosaur they cooked up in that lab? Jeg har et rigtig godt forhold til Jurassic Park. Det er min sådan favorite sådan søndag eftermiddag på en sofa tømmerhejser film. The first one I have a very special relationship with. I saw it first time with a girlfriend in London. Etteren er jo det er jo sådan en jeg er vokset op med. Det var fantastisk. And she wanted to make out at the movie. I was like, no. I'm watching this movie. This is the big effects movie of the year. What are you, crazy? Mit forhold til de to næste er mindre prisværdigt, vil jeg sige. Jeg har aldrig set Jurassic Park 2 eller 3. Men jeg hører, at det er godt, at jeg ikke har gjort det. Second and third, I would rather forget. Jeg var inde til Jurassic World. Jurassic World. Jurassic World. It's about a theme park. The Jurassic World theme park. The park has been up and running for 20 odd years with no problems. Brugerantallet er ved at falde lidt, så vi skal have skabt noget nyt. Der skal ske noget nyt og spændende. Og det bliver i form af en ny dinosaur. De har skabt sådan et hyper mega monster dino Godzilla dyr. That doesn't work out so well for them. Was white. You never told him it was white. Think it'll scare the kids? The kids? This'll give the parents nightmares. I was hoping to get touches of that first movie. That feeling I had watching the first movie, that feeling of awe. Jamen altså, jeg forventede vel at blive lige så godt underholdt, som jeg blev af Jurassic Park. At det skulle være en actionfilm og en igen en søndag eftermiddagsfilm forhåbentlig. Ja, men man kan jo ikke andet end at sådan tænke lidt, hvad skal der ske i den her? Hvad er det nu? Hvad er det noget nyt? Hvad er vi ude i? Jeg havde håbet, at de kunne gøre noget nyt med det. Jeg synes faktisk, den gør det godt. Jeg synes, de har skabt hele parkuniverset. Altså det er jo en forlystelsespark. Det er super fedt. Dinosaurs are cool. Like dragons. Dragons are cool. Der er nogle virkelig fede scener, hvor alle dinoerne er helt mod hinanden. You know, dinosaurs fighting. You know, that's pretty cool. And you know, you get to see dinosaurs fight. T-Rex og modificeret Godzilla Rex og sådan, det er mega fedt. Og sindssygt flot lavet selvfølgelig. Der er faktisk også nogle rigtig gode elementer i det her action scener, og de jagter den her, og man får sådan lidt undervejs at vide, hvad er det for et væsen, vi egentlig, for det er der ikke rigtig nogen, der vil jo afsløre. And seeing that sea dinosaur is just so big, it's ridiculous. And she thinks to herself, that really existed, or something like that really existed. Og så synes jeg, Chris Pratt er mega fed som Indiana Jones. Han er jo bare sådan den der real man, der lugter af sved og slås og sådan noget. Og så har han trænet de der raptor dinoer til at jage sammen med sig, så han er alfa for dem. Det er fedt. Og han kører på sin motorbike, og det lever udenom og sådan noget. Det var fedt. Så har de den her, det er fedt, den her kugle, man kan køre rundt i, ikke? Og det er sådan en, ligesom, det minder mig lidt om G-Force, jeg ved ikke mere. Nå, whatever. De har sådan en hamsterkugle til mennesker, hvor man sidder ind i, og så kører den rundt, og så man sidder helt plant, ikke? Og den kører ellers rundt. Og så kan man køre rundt imellem de her dinosaurer. Det skulle være så meget at opleve, altså. We shouldn't be here, and there's 5 dinosaurs. Aren't you supposed to be a genius or something? Look, 1, 2, 3, 4. 5. Ja, okay, det er rimelig forudsigeligt, ikke? Og det er lidt et problem, den har. Plotmæssigt er der ikke noget, som overrasker på nogen som helst måde. Og det er de rigtige, der dør, og de rigtige, der overlever, og de rigtige, der bliver forelskede, og de rigtige brødre, der bonder. Vi har kørt den her park i 10 år. Sikkerhedsforanstaltninger skulle være på plads, det hele. Og så tænker man, vi introducerer en ny, kæmpe dinosaur, og så har vi bare ikke styr på det, vel? Altså, det der var sådan lidt, ej, come on, vi er bare ikke troværdigt. Altså, det fungerer ikke.
I love Chris Pratt. I think he's fantastic. You know, he's really come a long way from Parks and Recreation. But some of the lines he and Bryce Dallas Howard get to say to each other, oh, no, you didn't just say that. You expect him to turn to the camera and go, wink. Lou, stand down. Stand down. Hey, what did I just say? Delta, I see you. Back up. Okay, good. It's exciting. There was some good action sequences in it. So I think I would give it 4 stars. It would bump it up to a 4-star because I was entertained at points, and because of the nostalgia, I'm more willing to forget the bad stuff that peppers this movie. Jeg giver den 4 stjerner ud af 6. Fordi det er en hammerende god sådan familieunderholdningsfilm, og den er familievenlig. Det er den. Der er faktisk stort set ikke rigtig... Der er nogen, der bliver taget af nogle dinoer, men der er ikke rigtig noget blod eller afrevne lemmer, som der var i den gamle, hvor Samuel Jacksons arm hænger ud af et skab og sådan noget. Den slags, det har de skåret fra, så vi kan have alle med sådan over 12 år eller sådan noget, ikke? Og det gør den, alt det, den skal der. Jamen, jeg vil give den 4 stjerner, og det er mere fordi, at jeg synes faktisk, den er underholdende. Der er underholdning, der er komik, altså, der sker en masse ting, og det er lidt som at... Og blive taget i barndom igen, ikke? Man sidder lidt og hopper indvendigt og tænker, det er fedt. Evacuate the island. She's a highly intelligent animal. She will kill anything that moves.